Bag mig ser vi den grundlovgivende rigsforsamling for Danmark, som var Danmarks første nationale parlament. Det blev valgt i 1848 som en reaktion på, at man havde afskaffet enevælden i Danmark, hvilket Frederik den 7. gjorde i marts 1848. Inspireret af udviklingen i andre europæiske lande, så valgte man det her parlament, som fik til opgave at skrive Danmarks første grundlov. Og som man kan se på billedet, så bestod forsamlingen primært af nogle velklædte, midaldrende mænd. Og det siger sådan set også noget om, at der var nogle mennesker, som ikke havde adgang til at stemme og til at blive valgt til den her forsamling. Der er også det ved billedet, at de mest prominente medlemmer af forsamlingen er placeret forrest i billedet. Faktisk så var der også nogle mindre bemidlede bønder på den her forsamling, men de er altså placeret bagerst i billedet. Da man med junigrundloven i 1849 lagde grunden til et folkestyre, så skrev man, hvad for nogle mennesker, der havde mulighed for at kunne stille op til Folketinget og Landstinget. Og hermed så blev det altså også implicit indikeret, hvilke grupper, der var udelukket fra at kunne stemme og stille op. Og de ekskluderede grupper har man så senere hen betegnet som de syv F'ere. De syv F'ere, det var fruentimmere, altså kvinder, folkehold, det vil sige tyne eller tjenestefolk, fattige, fallenter, folk som havde uindfriet gæld, fjolser, forbrydere og fremmede. Allerede da man vedtog grundloven i 1849, så debatterede man meget, hvad det var for nogle dygtigheder eller kvalifikationer, man skulle have for at kunne stemme og for at kunne stille op. I 1849 var det især på tale, hvorvidt bønder skulle have stemmeret eller ej. Og her snakkede man altså om, at bønder havde nogle særlige praktiske dygtigheder eller egenskaber, som de ligesom kunne bringe ind i fællesskabet, i modsætning til for eksempel akademikerne eller borgerne, som man forstod som havende sådan særlige akademiske eller teoretiske indsigter. Kvinder var i junigrundloven udelukket på grund af deres køn, og i 1849 der diskuterede man slet ikke muligheden for, at kvinder skulle have stemmeret. Det begyndte man at diskutere i 1870'erne og 1880'erne, hvor forskellige debattører begyndte at stille forslag eller altså stille tale om muligheden for, at kvinder kunne få stemmeret. Det fulgtes også ad, at man i slutningen af 1800-tallet så stiftelsen af en række forskellige foreninger, som kæmpede for kvinders rettigheder, blandt andet også valgret på forskellige måder. En af de foreninger var Dansk Kvindesamfund, som Frederik og Mathilde Beyer, som vi ser her bag mig, stiftede i 1871. Frederik Beyer var en af de væsentligste fortalere for kvindernes stemmeret, og han stillede også forslag om kvinders stemmeret på Folketinget flere gange, hvor han var folketingsmand for Venstre. I 1908 fik kvinder endelig stemmeret til kommunalvalg, og i 1915 fik man så den nye grundlov, som betød, at kvinder fik stemmeret til landsting og folketing. Argumenterne imod, at kvinder skulle have stemmeret, drejede sig især om, at kvinderne var alt for følelsesladede, at de simpelthen ikke var i stand til at deltage i politikken, som var meget alvorlig, og at de havde nogle andre egenskaber, som var bedre egnet andet sted. Og desuden så talte man også altså blandt modstanderne mod kvindelig stemmeret om, at kvinden alligevel, eller i hvert fald de fleste kvinder, var repræsenteret af husfaderen, altså deres mand. Argumenterne, som blev brugt til at tale for, at kvinder skulle inkluderes i stemmeretten, de gik blandt andet på, at kvinder og mænd var født lige, og derfor havde ret til at have lige rettigheder. Derudover så talte man også om, at kvinder de havde nogle særlige kompetencer, som de ligesom kunne bringe ind i det politiske fællesskab, som mændene ikke havde, for eksempel i forhold til børnepasning og velfærd, fattigforsorg og den slags. Og endelig så talte man også om, at kvinder skulle have lov til at varetage deres egne interesser. Pigen, som vi ser bag mig, var ekskluderet fra at kunne stemme, både på grund af sit køn, men også på grund af sin sociale status. Da man vedtog junigrundloven i 1849, så var det et helt centralt kriterium, at man skulle være selvstændig for at kunne stemme. Og det var sådan set også en af de væsentligste grunde til, at mange af de her syv F'er var udelukket. Blandt andet så udelukkede man jo så tyne, fordi at man mente, at de var repræsenteret af husfaderen, som repræsenterede hele husstanden. Derfor var for eksempel tjenestepiger udelukket, både fordi de var kvinder, men også fordi, at deres forsatte repræsenterede dem i folkestyret. I 1915 fik tyne og tjenestefolk stemmeret, ligesom kvinderne gjorde. Og det var især Socialdemokratiet, som havde ført an i den her kamp for den her specifikke befolkningsgruppe. Og det var altså i højere grad en social kamp, end det egentlig var en kønnet kamp, som førte til, at den her gruppe blev inkluderet i det demokratiske fællesskab. Flere af de ekskluderede F'er var ikke ligesom kvinder og tjenestefolk nogle store og ressourcestærke befolkningsgrupper, som kunne mobilisere bredt omkring deres inkludering i fællesskabet.
Fattige blev for de flestes vedkommende inkluderet i som følge af den store socialreform fra 1933, hvor man blandt andet indførte nogle nationale retningslinjer for modtagelse af fattighjælp, uden derved også at tabe rettigheder. I 1953 fik vi den grundlov, som stadig er den gældende i dag, og her blev det bestemt, at fattige og forbryderes, eller altså straffedes valgret, skulle bestemmes ved valglov. Deres valgret er således faktisk ikke grundlovssikret, men det blev så efterfølgende skrevet i forskellige valglove, at de her grupper også skulle have stemmeret, og det er der ikke nogen, der har rørt ved siden, og det er sådan set heller ikke noget, man debatterer overhovedet. Af de oprindelige 7 F'er er der 2 af dem, som stadig er delvis gældende, det vil sige dels fjolserne og dels de fremmede. I takt med, at billedet på fjolserne har ændret sig, er langt de fleste, som oprindeligt var ekskluderet på den her kategori, blevet inkluderet. Dog er stadigvæk umyndiggjorte, eller altså folk, som er under værgemål, faktisk ekskluderet fra at kunne stemme. Ligeledes er altså ikke statsborgere og udlandsdanskere, som har boet uden for landet i en vis periode, også ekskluderet fra at kunne stemme til folketingsvalg. Historien om stemmeretten i Danmark har på den måde faktisk været en historie om, hvordan forskellige ekskluderede grupper har forsøgt at blive inkluderet i fællesskabet. Det er også ret interessant at bemærke, at mange af de kriterier, som man i udgangspunktet i 1849 lagde til grund for stemmeretten, faktisk stadigvæk er gældende, således så tænker vi stadigvæk i dag selvstændighed som et væsentligt krav for at kunne stemme. Det er for eksempel nogle af de spørgsmål, som kommer i spil, når vi snakker om, hvorvidt man skal sænke valgretsalderen. Altså, vil den 16-årige overhovedet være i stand til at kunne træffe beslutning om noget så alvorligt som at stemme? Er de selvstændige nok til det? Helt tilbage fra, at man begyndte at diskutere muligheden for at få et folkestyre i Danmark, har det været et centralt spørgsmål, hvor bred valgretten skulle være. Og det har været en helt central kamp i det danske demokratis historie. Historien om stemmeretten kan i høj grad betegnes som en historie om, hvordan forskellige ekskluderede grupper gradvist har tilkæmpet sig retten til at blive inkluderet i det demokratiske fællesskab.